Hej Mette. Hej. Dejligt at fange dig her på DM Sport 2017. Jeg har fanget dig, fordi at jeg gerne vil høre lidt mere om det med at speake. Jeg har lige fået et godt indlæg omkring det, men du speaker jo både sport og Gevinger-kæppen. Yeah. Og så vil jeg starte ved at høre, hvordan kom du til at speake overhovedet? Overhovedet? Ja. Det var, jeg kommer fra en lokal klub i Midtjylland, Ganti, hvor jeg speakede klubstævner, og så blev det bare en tradition, og speakede mere og mere, og synes, det var rigtig sjovt. Og så lige pludselig så begyndte folk at høre, kan du speak for os, og kan du speak for os? Okay. Og så kom man ud, og jeg synes, det er fantastisk, så det er fedt at komme ud og se heste på den måde også. Ja. Det, man ser dem jo alle ender. Ja, vi har den bedste udsigt. Ja, det har man tvivlsomt. Ja. Men hvordan så med at udtale islandske navne? Ja, det kan godt være svært. I starten der kludede jeg totalt i det. Men nu, altså, det kan stadig godt gå galt, men så prøver man bare lige at sige det lidt hurtigt, hvis man er i tvivl, og så må man lige lære det til næste gang. Det er sådan. Så det var ikke, fordi du har været på Island, eller du har haft et kursus eller noget? Jeg har været på Island og arbejdet også i en kort periode, men nej, det var ikke sådan derfra. Men så bliver man jo, man hører jo det hele tiden, når man kommer i de her, ja, sammen med alle de her mennesker og snakker om heste hele tiden, så kommer det helt af sig selv. Ja. Og hvad hedder det, du har så sidste år, er du blevet kastet ud i noget nyt også? Ja, sidste år til DM, der skulle jeg spille Gedinger-kæppen for første gang. Det var lidt vildt, men det gik godt, tror jeg. Så jeg i hvert fald får lov at speake det igen, okay. Og jeg skal speake GDA her senere i dag. Okay. Og det glæder mig til. Jeg skal lige have kigget reglerne igennem igen, men så er vi klar. Så det er en største udfordring måske med reglerne? Ja, det tænker jeg. Ja. Der er lige noget, jeg har altid været sådan mest ude sammen med sport og sådan noget. Jeg har været med til mange, mange stævner, og der kender jeg reglerne til punkt og prikke. Men Gedinger, den skal lige... Lige undersøges igen. Men du er ikke bange for kæster bare ude i det, kan jeg fornemme. Overhovedet ikke. Det er også bare, når folk er så søde at tage imod det med kysshånd, så gør jeg det gerne. Det er sjovt, så er det motiverende. Så, ja, meget. Hvad synes du er det sjoveste egentlig, det at speake i det hele taget? Jo, det er bare, jeg synes bare, det er fedt at kunne følge med i det hele, og der er mange mennesker. Jamen, jeg elsker bare. Det er fedt at have overblikket. Det er dejligt, og vi er glade for at lytte til dig og have dig. Godt. Og du har jo fået verdens sødeste lille speakerhund, som har fået til dig et hashtag. Lille Lulu, dig skal vi også have lige med. Og du nyder åbenbart også at være med, ja. Men tusind tak for interviewet.